Det her det er matematikaflevering 11, og jeg vil starte med opgave 820, hvor jeg har den her funktion, jeg skal lave en graf om. Og jeg har sat den ind i Mapplot og zoomet lidt ind. Definitionsmængden det er alle tal. Værdimængden det er også alle tal. Og monotoniforholdene, dem vil jeg lige fortælle om. Den starter her i minus uendelig, og så den voksende herop til minus 2. Så den aftagende her fra minus 2 ned til 1. Og så den voksende igen fra 1 op til uendelig. Ekstremuspunkterne. Jeg har to, jeg lige har sat. Den har her et 7,9. Et lokalt maksimum. Og et lokalt minimum på minus 5,5. Så er det den samme graf, men hvor man har fået at vide, at man skal zoome ind på et bestemt område. Det har jeg gjort heroppe. Differentionsmængden det er igen alle tal, som jeg har så vist igen hernede med et symbol for alle tal, et dobbeltstreget R. Og værdimængden det er fra minus 5,5 op til 8. Eller det er værdimængden. Det her. Minus 5,5 op til 8. Så er der Maple. Vi siger selvfølgelig ekstremuspunkterne for den her. Igen, lokalt minimum, minus 5,5. Lokalt maksimum, 8 heroppe. Så er det opgave 821, hvor jeg har den her funktion her. Den har så igen sat ind i Maple-kommando plot. Zoom lidt ind, så den er kommet til at se sådan her ud. Der er definitionsmængden, det er alle tal. Og værdimængden, det er fra minus 2 til uendelig. Så har vi monotoniforholdene. Den er så startet med at være minus uendelig til minus 2. Så fra minus 2, og den er så aftagende her. Så fra minus 2 til uendelig, og den er voksen. Så har vi ekstremuspunkterne. Og der har vi et globalt minimum. Det er minus 2. Og det vil sige, som jeg kan sige, her er et globalt. I stedet for lokalt, så kalder man det et globalt minimum, fordi her ved vi, det er det nederste punkt, kan man sige, på grafen, der er her. Det er minus 2. Fordi vi ved, at den går uendelig op her. I sammenligning til den her, hvor vi ikke, den svinger lidt frem og tilbage. Vi ved ikke, om det her det er det endelige minimum. Så derfor kalder man det lokalt, og det andet hernede for globalt. Så har vi igen den samme funktion, men så har vi fået nogle krav om, at vi skal zoome ind på nogle bestemte steder. Finde værdimængden for det. Der er det værdimængden igen fra minus 2 til uendelig. Så ja. Mat 11, Simon Skålsen.